Vi er her for at hylde håndværket. Det er tilsynet tradition for rejsegivet også. Og som vogter af kvaliteten for bygherren, så kan jeg absolut sige, at det er god grund til at gøre netop for at hylde håndværket på den her byggeplads. Fordi vi har faktisk på den her byggeplads for folk at gøre, som gerne vil det gode håndværket. Og på en byggeplads som den her, der er det med udadvendigt beskæftigelse 30-40 mand. Det er faktisk en stor arbejdsplads. Der er mange sådan små tandhjul, der skal klikke hver eneste dag. De stiller store krav til det at fungere på tværs af faggrænser. Og i tillæg til det med det gode håndværk, som jeg sagde før, så synes jeg, at I alle sammen yder, skal have en rigtig stor ro for det samarbejde, der fungerer. Yderst ro. Så tak til alle jer håndværkere og entreprenører for det gode håndværk, og jeg holde fast i det. Og mens vi er i afdelingen for uddelingen af ros, så vil jeg også tilføje et stort tak til vores hovedentreprenør JFP og særlig Morten Andreasen og hans to onliner, Anders og Lars. Vi sætter rigtig stor pris på jeres mulighed og jeres yderst professionelle styring af byrådets gang og logistikken. Og til allersidst så skal vi udbringe et trefoldigt hurra over Mercedes-Benz ejendommen og de 13 nye tagboliger. Så hvis I vil hjælpe med et trefoldigt hurra, så vil det være fint. Mercedes-Benz ejendommen ligger lige. Hurra! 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 Tak. Jeg hedder Mikkel, og jeg er direktør i JFP Mure & Tømrer, som er hovedentreprenør på den her opgave. Det er rigtigt. Men kære bygherrer, beboere, samarbejdspartnere og ikke mindst kollegaer, et rejsegilde, det er altid en glæde til givet, og jeg har, som jeg altid gør, glædet mig utrolig meget til i dag, til at vi kan stå her under grænsen og markere en vigtig milepæl i den byggeri, vi alle sammen har fundet med spænding i mange, mange måneder. Og rejsegilde, det er jo håndværkernes dag, og en hyldest til alle jer, der har udført et rigtig godt stykke arbejde. Vi er både glade og stolte over det, I har præsteret. Så stor tak for det. Og selvom det er håndværkernes dag, så må vi andre jo også godt glæde os. Hos JP Mur & Tømrer, der glæder vi os over at nå den her milepæl, der markerer, at vi er stort skridt nærmere mod færdiggørelsen af de her 13 fantastiske taglejligheder, som kommer til at danne rammen for mange menneskers hverdag. Men vi har også andre gode punkter til at glæde os. Vi glæder os over samarbejdet med Jøb. Vi glæder os over samarbejdet med bygherrerådgiveren AMC Norge. Og rådgiverne Tækker og ikke mindst Uno Elkjær. Et projekt af den her størrelse og kompleksitet stiller krav til samarbejdsevne og indimellem også omstillingsparathed. Og det synes jeg, at alle parter, der er involveret i projektet, udviser i høj grad. Stort tak for det. Det færdige byggeri, og især de mennesker, der skal bo i det, når vi ikke længere er her på pladsen, det ligger os meget på sinde. Vi plejer at sige, at vi bygger af mennesker til mennesker. Og når man tænker over de mennesker, der skal bo her i dagligdagen, når man går og bygger, så oplever jeg, at man gør sig en lille smule mere omhyggelig. Man gør sig virkelig et hærdigt arbejde. Og så vil jeg slutte af igen med at sige tak til håndværkerne, alle dem, der er her i dagligdagen. Vi mærker en rigtig, rigtig god stemning og en god samarbejdsløst. Og det er et af de vigtigste parametre for at få et godt arbejde og for at få et rigtig godt resultat. Vi regner med, og vi forventer også, at I fortsætter med de her gode takter, så vi kan aflevere en rigtig god kvalitet. Og til tid. Og med de ord, så vil jeg godt sige, så vil jeg også gerne udbringe et fredfuldt liv for håndværker og alle, der er involveret i projektet, vil hjælpe mig med. Mercedes-Benz, længe leve! Hurra! Hurra! Hurra!